sige noget. Han skal tage igen. Er det Laika? Er det Laika? Ja, det er Laika. Så tag nu. Det gør jeg også. Når du filmer det. Ja. Ja, det er Laika. Ja, hej. Hej Laika hund. Hej. God hund. God hund. God hund. Er det? Det var jeg havde min Kan du dække? Kan du dække? Dæk. Ja, dæk. Nej, dæk. Er tyk. Er tyk. Er du tyk? Nå, du er så dygtig. Nej, der er du tynd, nej, du er tynd. Er du færdig? Det er det. Du er tynd. Du er tynd. Du er tynd. Ja, du er sådan tynd, slank, skat og hund. Ja, du er. Hvordan kan de våge at sige sådan? Jeg skal også se den bagefter. Hvordan kan de våge at sige sådan noget, hva'? Du er en tynd, slank, dygtig og smuk hund. Ja, nu er hun sur på jer. Hun prøver virkelig at sige noget til os. Ja. Hvad er det, du prøver at sige til?